Jeg er kommet hos tandlægen i Falkoner-centret i 10 år, og jeg oplever dem som utrolig engageret, professionelle. Det er tænderne, der er i fokus, men samtidig er der også en følelse af, at de er interesseret i, hvem man er som person, og man føler sig tryg, fra man kommer ind i klinikken, til man går ud igen. De mennesker, som man ser deroppe, de sidder ikke trykket i stolen. Det er ikke sådan, som man normalt så i gamle dage. Folk de sad ved tandlægens venteværelser nærmest rystede. Inden jeg går til tandlægen, så er jeg lidt nervøs. Men det er som at komme ned til en god ven. Og så går det nok.